Jeg drikker ikke alkohol. Det kunne tøde til mig, det var det. Og nu er vi godt tøde. Og ikke vi øver, man kan blive blind af det. Blive blind? Jeg drikker ikke på tom mave, ser du det, Peter? Det er ikke lige mig. Jeg driver, så jeg har ud af. Det er en fin der. Nej, jeg er.